Jeg må lagt en ramme. Så! Henrik! Go, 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 go! Lille ballerina! Okay, nu er der en anden, der jumper den. Sander! Henrik, du har lige tøjet til det. Du ligner en jumper i det tøj der. Så baseball. Det skal ikke brække. Hvad er så det? Jeg laver Creme på. Prøv creme på. Jeg laver close-up af Henriks smule. Nej! Første forsøg! Hey, vi har masser af yver nu. Strike one! Ram det yver! Ej! Ja, det gjorde han også i går. Ram, rådren dernede. Ja. Run! Run fast! Anne, hold. Jeg har det perfekte comshot. Ja! Ja! Ej, prøv lige hold. Jeg er nødt til at film. Det er jeg nødt til at prøve. Kom nu, Anne, Jeg præsten. skal lige have gang i dåsen. Så jeg skal lige varme ham op. Nemlig. Ej, ikke på gulv. Fuck, jeg er dårlig til at Du kan ikke styre comshot. Giv mig den der bøtte der. Der var en klat, som man siger. Sorry, se. Ja, det er godt. Okay, are you ready? Kom lidt. Yay! Ja, så skyder hun dåsen af. Ja, igen. Så er der fast i dåsen. Bazooka med indbygget anlæg. Det er god stil. Det er awesome. Er vi klar? Afskyld 7-12, farvel! Kom, shot! Sådan, mand. Vi har det godt.